I den her video finder du ud af, hvorfor det er, du ikke sælger, som du gerne vil. Og bare roligt til at starte med, det er højst sandsynligt ikke dig, der er problemet, men mere de systemer, som du bruger. Du lærer i den her video her 8 systemer, der sikrer dig nye kunder hver uge. Til at starte med, vi har brug for systemer til hele vores kunderejse. Det første er, at vi skal finde et system, der fanger folks interesse. Og det kan være vores top funnel, det kan være short funnel reels, det kan være måder, hvorpå vi kan snakke om noget, som folk gerne vil høre om. Og vi kan snakke ind i den her smerte, der gør, at folk de begynder at kigge på os. Så skal vi finde et system, der tillader at give noget værdi. Og det kan være vores mid funnel, det kan være lidt længere videoer, hvor vi kan sige, i den her video snakker jeg for eksempel omkring, hvorfor nogle systemer du kan bruge for at få flere salg i din forretning. Så skal du bruge et system, der virkelig skaber samtaler. Og her er det vigtigt, at du finder ud af, hvordan kan jeg skabe så mange samtaler som overhovedet muligt, med så mange af de kunder, som jeg gerne vil have, som overhovedet muligt. Det kan være eksempelvis gennem ManyChat-funktioner, eller det kan være gennem andre former for interaktive strategier, hvor du eksempelvis kan, hvad kan man sige, hvis du bruger ManyChat, så kan du bruge den her svar klar for at se strategien, eller du kan stille spørgsmål til dem, som ser dine videoer. Du kan også være, at du skriver en ja tak, så sender jeg dig en video til, hvordan du gør de her ting her. Og det er bare en god måde at, ligesom at drive noget trafik over dine samtaler på. Fordi ingen samtaler, ingen salg. Så skal du have et system, der gør, at folk de forstår, hvad det fanden det er, de køber. Og i mange tilfælde er det en rigtig, rigtig god idé, enten at bruge freebies, eller ved at sælge noget, der kan gøre, at folk de virkelig nørder ned i det, som du gerne vil have, de køber af dig. Og det er jo en rigtig god måde at starte en samtale på, ved at give dem noget, der gør dem absolut hook på det, som du tilbyder. Så skal du bruge et system, der gør, at folk de booker et møde. Og hvis du bruger freebies eller VSL og sådan noget, det er jo ikke altid, at de selv booker et møde. Og derfor er det godt at have et system som eksempelvis mødebooking, hvor du indsamler telefonnummer, og så ringer du til dem, som har taget dine gratis ting. Det kan også være, at du opsætter et e-mail-system, hvor du sender et e-mail-flow af 10, 20 eller 30 mails over 2-3 uger, sådan så de virkelig kan lære dig at kende, og i alle de her mails her får de selvfølgelig også lov til at booke et møde med dig direkte i mailen. Det kan også være, at du vælger at kombinere de to. Det her er hypereffektivt at gøre begge dele, så det er jo fremragende, hvis du vælger at gå den retning. Så skal du bruge et system, der gør, at folk møder op. Folk, der booker et møde, de glemmer ofte, at de har et møde inden for den første time, og de har 100% også glemt det inden for det første døgn. Så derfor er det en rigtig god idé at sende reminder mails ud. Det er en rigtig god idé at sende e-mails ud. Det er en rigtig god idé at sende sms'er ud på dagen, hvor der står eksempelvis så, hey, det er X fra Y, og vi glæder os rigtig meget til at snakke med dig. Husk mødet her er kl. 11.30. Så bare lige være opmærksom på, at de andre, som har været til det her møde her, de har altså fundet ud af, at det her møde, det har eksempelvis været 60 eller 600 eller 6 millioner hver. Det kommer lidt an på, hvad du sælger, hvilken framing eller sådan noget, du laver, ikke? Men altid en god idé at lige minde folk om, hvorfor de skal komme til det med her. Så skal du have et system, der gør, at folk de faktisk køber, når de får chancen. Og det system, det er jo et salgsframework, som du bruger. Det kan være forskellige ting, som du bruger til ligesom at sige, okay, nu sidder jeg ligesom i en samtale med de her mennesker her, og jeg vil gerne have dem til at sige ja. Og det kan være, at du siger, at dit framework det bygger op på smerter og drømme. Det kan være, at du bruger ja-trapper, ja-stiger. Det kan være, at du prøver at skabe noget momentum, sådan, så du holder folk så varme som overhovedet muligt, sådan, så de kan tage beslutningen her og nu. Og jo bedre du bliver til det, jo bedre sælger du også. Og til sidst skal du have et system, der sikrer, at folk de faktisk får de resultater med de produkter, som du lover dem. Og det kan være forskellige ting og sager som under promised, over deliver. Det kan være, at du gerne vil have, at du sikrer, at I har en god samtale under hele forløbet. Altid. Det kan være, at du sætter meget til rådighed. Der er mange forskellige ting, du kan gøre. Det er bare vigtigt, at du finder et system, der gør, at du faktisk kan få den succes, du gerne vil have, og du faktisk også får folk til at referere dig videre til andre, så du kan få det, der hedder word of mouth, som er den absolut stærkeste form for markedsføring, der findes. Hvis du også har et system, der sikrer, at folk de får de resultater med dine produkter,
så har du altså også et system, der gør, at du kan få anmeldelser, som det, der hedder social proof. Jo mere social proof du har, jo nemmere er det at sælge. Altså, folk vil 100% hellere købe fra en, som har 200 positive anmeldelser fra forskellige mennesker, som har været igennem dit forløb, end en, der har haft en enkelt eller to, eller måske slet ikke nogen igennem forløbet.